Hvis du har brug for support, har jeg mulighed for at hoppe med på din skærm via den her link, som jeg viser her i toppen. Jeg kan indsende linken på mail til dig, eller du kan måske allerede have haft den liggende som en shortcut på din skærm, på din desktop. Når du aktiverer linket, hvis du kører Windows Internet Explorer 9.0, kommer det op hernede i bunden, eller så vil det komme op midt på skærmen, hvor du har mulighed for at køre, gemme eller annullere. Jeg vælger køre, for jeg vil gerne køre programmet. Programmet er en forudsætning for, at jeg kan kommunikere med din computer. Der kommer så en sikkerhedsadvarsel op, og som du kan se, det er TeamViewer, der er udstedt, og der er certifikat på den, så vi tør godt at køre den. Så kommer der en side op, hvor der står et ID-nummer. Det er et 9-cifret tal. Det skal oplyses til mig. Når jeg har det, har jeg så mulighed for at hoppe med på din skærm. Og man skal selvfølgelig ikke have noget liggende på skærmen, som jeg ikke må se, fordi jeg kan kun se det samme, som du kan se på skærmen. Og programmet installerer ingenting på din computer. Det afvikles kun så længe, at den er aktiv. I det øjeblik, at vi er færdige med og har løst problemet, så kan du bare trykke på det røde kryds i hjørnet, og så er den væk igen, indtil næste gang du har brug for support.